Nu skal I bare høre. Det er allersidste gang. Lakseswingtettens skal spille. Og i dag er det lidt, at vi får lov til at køre i en kæmpe stor bybus. Er der nogen af jer, der ved, hvordan den ser ud måske? Ja. Nå. Hvordan ser den ud, Lakseswingtettens? Er den cool? Er der nogen af den ikke særlig stor, er den? Er den stor? Nå. Ja. Men så var det ikke en bus, vi ville køre i. Det var det ikke. Men nede under sådan en kæmpe stor bus, der ved jeg nemlig, der er noget, der kører rundt. Og det er julene selvfølgelig. Nu skal I bare høre det. Julene på bussen har Yeah.
Vi hører det? Nej, hvor fladt, mand. Vi hører